Lidt. Hvis du slår mig hjem, så får du buksevand. Til. Hvem vinder? Ja, det gør Laura lidt. Er det dig, der vinder? Jeg vil ikke noget vand, de glas der, de brugte, og du siger, at kun varmt vand. Godt, Laura. Du vandt? Ja. Og så står den på buksevand. Der er en heldig derovre. Man skal da have en præmie, man skal da ikke straffes, når man vinder, vel? Jo, det skal man. Nej, man skal have en præmie. Så er du fred? Det kunne jo godt være, at jeg kunne kaste dig på nakken, og så så kunne det jo godt være, at man fik buksevand alligevel. Får jeg? Og så her. Lige godt sådan her. Ej, du er alt for tung. Har du spist for meget morgenmad? Ja. Der skal skydes. Og ja, vi står bare i totalt skudhjørnet herovre. Ja, ved du hvad, Johanne og Astrid er gået?